det der være. Ja. Alt lykkedes, og jeg kunne se på jer, I ville det her. I ville vinde jo. Og når man vil det, så er man et godt stykke på vej. Det betyder så meget i forhold til den første kamp i dag. Prøv at gøre sådan her, stik dine fingre op i næsen, så holder du den hele sammen. Det er så vigtigt, at I vil det her, og I viste, I ville, og I holdt jeres pladser rigtig, rigtig godt her. Spillede nemme, det skulle gøres til sidst der. Godt at se, lægger pukken lidt til icing, men bare ud med halsen, ud af solen hele tiden, og holder i den. Det var rigtig godt. Igen. Hvis vi tager en lille minus, så er der virkelig stort vores chancer. Vi har ikke mange chancer. Så er det bare at komme frem til. Det er det vigtigste her. Jeg kan også se, at vores powerplay, 2 kæder begynder at fungere, faktisk. De gange vi har powerplay, der bliver de faktisk kørt i bunden de andre, og vi har masser af skud, eller gode chancer for en mål. Det er super arbejdsindsats af alle. Og jeg ved godt, i mine undskyldninger ved jeg godt, at nogen får mindre skidt end andre. Men når kampen er sådan, det er her. Så er det vi skal vinde. Også det, vi vinder med alle 3 kæder. Men når der mangler 5 minutter en kamp, og vi skal vinde til at sære foran på 2 kæder, sådan er det bare. Så super er alle. Ikke kun dem, som spiller sidst, men at alle er med til at vinde herovre. Hver en. Vi spiller alle sammen rigtig godt, faktisk. Ikke? Så... Hvad siger du? Det er ikke selvfølgelig på hånden. Godt billede, godt billede her. Målet skal op komme til os. Vi med at holde pladsen. Vi skal ud af zonen hele tiden.